Værsgo. Tak. Jeg vil gerne indlede med at bruge min berantede tid ved at ære alle de mennesker, der har mistet livet i flugten fra krig, kaos og ødelæggelse. Kære kongres, kære Mette, et billede af en 3-årig barn, der skyllede land, ramte os meget hårdt på vores medmenneskelighed, anstændighed og samvittighed. Et billede, der medførte, at Europa og en del af vores populistiske politikere rundt omkring i verden vågnede op fra deres tornerosesøvn og blev handlingslammet grundet krigens lokale konsekvenser. Var der nogen, der sagde bekvemmelighedsflygtninge? At se ældre, børn og unge vandre igennem Europa på deres rejse mod tryghed og sikkerhed vækkede minder om fortiden. En fortid, som vi ikke skal glemme eller lade blive glemt. En menneskelig og historisk tragedie udspiller sig igen, og vi kan vælge at være passiv eller aktiv ved at tage et ansvar. Historien vil dømme os på vores handlinger og holdninger eller manglen på samme. Derfor skal vi arbejde på at forebygge og løse konflikter og krige, og ikke indgå i krige. Som mennesker og ikke mindst socialdemokrater har vi et stort ansvar for ikke at flygte og vende blinde øje til, som andre appellerer til, via deres frygtdrevne retorik og uanstændighed. Det er her, vi skiller os ud fra andre partier, og det forpligter. Jeg håber og tror, at vi med dig ved roret, Mette, sætter en dagsorden med en mere anstændig politik, der beror på humanisme og realisme, som du også er kommet ind på. Mette, tak for at være en ansvarlig og oprigtig socialdemokrat. Ligeledes skal der lyde en stor tak til den danske befolkning, der viser, hvad vores værdier herhjemme består af, både i tale og handling over for mennesker i nød. Tak for det. Tak.